Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100 års byjubilæum. Hele året 2019 fejres 100 års jubilæet i Hirtshals med et væld af aktiviteter, arrangementer, fester og events. Alt sammen under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. Vi har udvalgt en hel del lokalhistoriske film og bringer dem her på kanalen hver søndag kl. 19.00 og med genudsendelse den følgende tirsdag kl. 19.00, hver gang mellem 30 og 60 minutter. Udover de ældre lokalhistoriske film, vil vi krydre jubilæumsåret med optagelser fra Hirtshalsrevyen. Vi vil præsentere de seneste 7 Hirtshalsrevyer, da revyen jo minder os om alt det, der blev talt om i Hirtshals og omegn det pågældende år. Så det er jo også en form for lokal historie. Da Hirtshalsrevyen opføres hvert andet år, har vi perioden 2005-2017 som nævnt 7 revyer, alle bestående af 2 dele. Og det er Hirtshals Amatørteaterforening, der står bag opførelsen af Hirtshalsrevyen. Dagens film var en lille times tid. Det er første del af Hirtshalsrevyen fra 2011. På de skrå brædder skal vi se Yvonne Hansen, Jesper Andersen, Sisse Holm Pedersen, Martin Poulsen Nielsen, Louise Christensen og Jan Ditlev Andersen. Musikken leveres af kapelmester Anders Holm, og instruktion og koreografi er lagt i hænderne på Dorte Mørk. Det er Henning Hat Jensen og Per Gunnar Christensen, der har filmet, og Per Gunnar Christensen har redigeret. Vi sætter nu om til Hotel Hirtshals og Hirtshalsrevyen 2011. God fornøjelse.
Hej, Andrea. Hold da op, Andrea. Har du set så mange tosser, vi skal kigge på i dag? Ja. Ja, der har ikke været så mange siden den dag i august. Ja, da de smed det der underlige badedyr ned til os. Nå ja, ham de kaldte en pingo. Ja. Ja, han var sjov. Men det var jo ikke så længe, at vi fik lov til at lege med ham, Andrea. Nej, han forsvandt lige så snart, at du begyndte at lægge alt på ham. Åh, altså, bare fordi man ligger lidt tryk på. Han var altså rigtig, rigtig sød. Ja, og jeg har faktisk hørt, at han godt kan lide piger. Ja, men jeg tror jo nok, han foretrækker dem lidt mindre kødfulde. Og i dit tilfælde synes han vist, at det lugtede lige rigeligt bare af fisk. Ja, eller også, så kunne han bare ikke lide dine vandede vitser. Ah, altså tør humor holder jo ligesom ikke i de her omgivelser, vel? Du sagde, at han var en rigtig ægte prins. Hvad er prins? Det er noget, hans mor ryger. Altså, havnet din lille hundstegle. Jamen, det ved jeg faktisk ikke, Anton. Ja, det er i hvert fald ikke noget, der findes hos klumpfisk. Ah, to be or not to be prins, that's the question. Altså, du tror, du er noget bare fordi du hedder havnet. Men du skal altså ikke prøve at klumpe dig sammen med mig og Anton, før du når op på 100 kilo. Men det var jo lidt ærgerligt, at han forsvandt igen så hurtigt, ham der Frede Fup. Jeg havde faktisk tænkt på, at vi skulle lave noget sammen. Ja, så vi kunne melde os til X-Factor. Hæ? Ja, som fede fisker over Fortiborg. Jamen, hvad er det, der sker derovre? Jamen, jeg troede, det er over ved Jørgensens. Jamen, hvad laver politiet der? Der har været hjemmerøveri. Ja, jeg ringte ned til Andersen og spurgte. Fire mænd, de braste den ned ved Jørgensens i nat og troede med pistoler og holdt muligt. Det var vist der nogen fra Letland eller Rumænien eller sådan noget. Jamen, gud nej, jamen også! Jo. De blev bøjet og troet til at afstå kronen til pengeskabet. Røver, de slap af sted med over 200.000 i kontanter. Og så er det mest der jo Jørgens, den havde nede i vinkælderen. Jamen, det er da mere end 14 der jo siden, der sidst var røveri, Henry Bergs. Det er en gang, de slap af sted med over de der fine målerier. 4 Quium, 3 Per Kirkeby, 2 Poul Anker Bæk, og så de der store fine, du ved. P.S. Krøyer. Det er rigtigt, ja. Det er. Og derfor, der var det jo fuldstændig galt hen med Tops. Kan du undhåbe, at de kom hjem, og der stod de der 5 svært bevæbnede mænd med deres øversav og jakkevær og slappe sted med alle hans fine Arne Jacobsens stuel. I en sort lær. Ja, det er rigtigt, ja. Jamen, det er da mere flot, end der jo siger. Og derfor, der var det jo helt galt hen hos Lisbjerg Hansens. Kan du undhåbe, at vi kom hjem fra ferie, og der var en sket noget her, men hos Lisbjerg Hansen stod det her røveri? Nej, det var altså kun indbrud, for Lisbjerg Hansen, de var ikke hjem den af. Nå, jamen er dyvel, altså. Jamen jeg ved, at de tog da hele det store B&O-anlæg med, og alle der ægte persertæpper, og syrte det hele væk i Lisbjerg Hansens IBMW. Og derfor der var det helt galt hos direktør Pedersens. Kan du undhåbe, at der stod sådan 2 mafold med 2 knive og har skåret alle telefonledninger løver. Og så slap de alle sig sted med Pedersens store samling af guld og sølvmønter og all kvåren smykker. Ja, der sker dem og noget her på egen jord, se. Men faktisk slår vi det hjælpest. Der ender han ikke ud nu. Ja, vi har været heldige. Lad os håbe, det bliver ved. Heldige? Hvad fanden er du ser, Gert? Er du klar, jo? Hvordan det er at komme til slagteren og så frisøren, og så er det Jens, der ender han indbrud? Er du klar, jo?
hvordan det er at blive set mere på. Og hvor en er kan løse jul på de fisse fornemme tjeninger, at din regler får en skid. Vi betragter mig fandme som en social taber, Gert. Jamen, Hastus, så har jo noget. Nej, det er helt nok det, der er problemet. Vi ejer ikke en skid. Hvem fanden vil give os stjæle møbler fra Biva? Hvem gider at bede at knæbe folk for at få en plakat med årkanon? Og hvem gider snitte folk for at få den sidste nye CD med Birka Kære? Se, det er øvrigt, det er røver, de betragter spærmet som fattigrøv. Ej, jeg skulle sgu have lyttet til mor. Hun så altid, hvis du gifter dig med Gert, så får I fandme ikke brug for en indboforsikring. Skaffer fem svært bevæbnede mænd, så vil jeg skilles, så vil jeg trues, jeg vil bes, og jeg vil bare røve sult, og ser jeg bare! Jeg går lige ind i baren. Ja, så kommer jeg tilbage om et øjeblik. Ja. Oh. Vil I ikke lige få lidt mere vin i mit glas, tak? Oh. Tak skal I have. Her i kroens bar, mens natten går på hal, sidder jeg og hygger og skåler med mig selv. Det har jeg gjort i mange år. For fest er noget, jeg forstår. Jeg er lille dansker. Jeg er lille dansker. Det er en fantastisk bilrummen. Men de unge mennesker slam og drikkeri. Ja, det pisser mig sgu af. Det er noget værre svineri. Hvis de vil drikke sig i et hej, så kan de gøre det ude på motorvejen. Det siger Lili Damsgaard. Det siger Lili Damsgaard. Ingen under 18 skal have alkohol. De skal være hjemme, ja, når klokken den slår 12. Hver lille pige og hver dreng skal sove sødt i dag og seng. Det siger Lili Damsgaard. Det siger Lili Damsgaard. Jeg greb vand af munden, jeg tog sagen op. Og når mutter trumler, så er det uden stop. Unge skal vises godt på vej. Eksemplet, det kunne jo være mig. Det siger Lili Damsgaard. Det siger Lili Damsgaard. Kan jeg lige få lidt mere vin? Jeg er tilbage lige om lidt derinde. Og et enigt byråd gav mig ret igen. Ja, nu er de unge gået, og jeg aner ikke hvorhen. Går de på gaden, så værsgo. Herinde, der har vi vokst ro. Det siger Lili Damsgaard. Det siger Lili Damsgaard. Hold kæft, hvor er jeg god. Hold kæft, hvor er jeg god. Hej Lili, hej Lili, hej Lu.
Goddag, Adelhardt. Goddag, Adelhardt. Goddag, Adelhardt. Åh, du er gæret af hun og ugespil Brits. Det er hun hver eneste fredag aften. Så tænkte vi kunne også lige tage slag kort. Hvad er det nu for noget kort, vi bliver at spille, Adelhardt? Pill! Nej, du! Jeg har fået min pill, du! Adelhardt, jeg siger, hvad er det for noget kort, vi bliver at spille? Jeg tror, det er kanøster. Åh, ja. Det er kanøster, det er det, ja. Ja. Adelhardt Thomsen er godt nok lige over at sige, men du er kommet til at sige mere og mere udslugt, du. Ja, det er altså kun helt galt, efter du er kommet på pleje, ja. Hvordan du skulle tage for dig noget interesse? Ja, det er sandt nok, ja. Internet, de sidder med alle æsserne. Der er jo lidt op og ned på, hvor er den her? Ja, nu gør jeg sådan ret meget mere dumme god med det høreapparat. Altså, interesse, en hobby. Måske du kunne spille noget golf? Jo, det lyder da godt nok spændende, men jo, stjæle en golf? Nej, du, i mere alder. Der er heller en tyrekort mere, du. Adelhardt, det går altså helt galt, hvis ikke du gør ånden og ser glo ud i luften. Well, glo ud i luften, siger jeg. Jamen, det gør jeg da også. Hvad er det, du er sur over? Nej, jeg vil bare have, du får en hobby. Ja, dyrke roser, eller samle på frimærker, eller bygge skib i flasker. Hvilket? Skib i flasker, siger jeg. Jamen, for sæt. Du er lige godt. Mere lige smil og døv og træls og dum og ragil. Fint, men spil nu. Ja, det kan da godt være. Det lyder da godt lidt sært, men hvis det hjælper så. Hvad i himmels navn laver du, Adelhardt? Hvilket? Ja, jeg spørger, hvad du laver. Ja, det gør jeg. Jeg forstår, jeg havde en hel mening med, men ejner her var her lige. Og jeg tror, jeg skal begynde at skige nogle flasker. Det er vores direktør. Ej Gud, så har han godt nok forandret sig. Ja, jeg synes da ikke, at Jens Otto har klaret sig. Nej, altså, vores nye direktør, Jens Hjort. Ja, du følger dig heller ikke med i noget, Andrea. Han har faktisk været her et stykke tid, og forhåbentlig så bliver han her lidt længere. Ja, altså, vi skulle jo nødigt opleve Hjortens flugt i akvariet, vel? Altså, Jens Otto Støver, han hoppede jo af krogen, da han ligesom ikke mere kunne ride med på en bøge. Ja, det ligger vist meget godt til hans familie. Det er heller ikke meget, man hører til hans far længere. Nej, men jeg har faktisk hørt, at man vil lave sådan en slags klub til bevarelsen af Knud Støver. Så skal han udstoppes og stå nede på museet. Det er ligesom de der hukker om en bjæsk. Så museum, det skal lukkes. Lukkes? Skal Jesus museum lukkes? Der er planer om, det skal spares væk, for der ligger så meget ravelse rundt om i Hirsten, så er der ikke nogen, der vil betale for at komme ind og se på det. Jamen, hvad så med bjæsken? Altså, historien om bjæsken, det er jo det samme som historien om Hirsten. Altså, nu får jeg en klub i halsen. Ej. Og fremover, så må I altså tage til Hjørring for at gå på museum. Det er måske også meget passende, fordi så kan alle turisterne jo se, hvor festlig udviklingen har været i en by som Hjørring. Jeg synes nu ikke, der er meget fest og udvikling i Hjørring. Nej, og det er jo lige præcis det, jeg mener, Anton. Mm. Og de har heller ingen bjæske i Hjørring. Men til gengæld, så har de 38.000 flinteøkser. Velkommen til stenalderen. Thank you.
Jamen, det bliver da også meget hyggeligt, at jeg skal over til Petra og Møller. Ja, men hun er nu noget fise fornem. Det skal være så fint, så fint. Jamen, lige netop. Ja, kan du huske sidste gang, vi var derovre? Skinkemignon med symfoni af Heiko Wert. Ja, det er det, vi andre kalder en koksvinekotelet med grønne bønner. Ja, jamen lige præcis. Ja, egentlig så var det også noget vagt føge. Ja, til gengæld så var det alt for lidt af det. Ja, jamen det er da heller ikke for det. Ja, hun er god nok. Man skal bare huske at vare sin mund. Ja, hvis ikke man vil høre det, man siger ude i byen i morgen. Ja, jamen godt ord igen. Ja, jeg kan også godt klare en aften med hende i ny og næ. Ja, det er jo trods alt for din skyld. Du vil jo så gerne være sammen med Møller. I har det jo så godt sammen. Møller, han er da det mest selvoptaget oplæste spektakel, jeg har set Nordfjords, Søndfjords, højst for ridderne. Det er jo sagt så mange gange. I vil altid skal jeg slæbes ud i hans dobbeltgarage. Og det er jo med moms og kvittering, og jeg skal komme efter dig. Lige præcis, det sagde jeg også til ham, du. Mit firma. De behøver ikke at døje med lidt papirarbejde. Men så er bare, eller så er der arbejde, det er jo heller godt nok for ham. Jamen det skal jeg da fortælle, så du spørger så dumt. I 10 år, det er jo næsten til dato. December måned, det er lige præcis 10 år siden, at den store idiot er fredet her. Man skulle tro, du aldrig havde fået nogen opdragelse. Det er fuldstændig umuligt at forstå et ord af, hvad du siger. Hvad er det, du er? Så
Ruben her også. Jeg har fået nogle gode bøger og min nabo ejendom. Her står rundt om lyer, koteletter og kleiner. Men hvad med sovs til frikadeller? Ja, hvem står det? Ja, og vi kan sgu da ind få skrevet sammen nogle stier for øje af tre hujer.
Ja, og vi plejer at give 150 kroner hver. Ja, så kan du prøve at regne ud, hvor mødt så er tilbage til en gave. Hvad nu niger, Ilse? Ja, tag nu noget kaffe. Du er da helt op og syre. Well, well. Jeg kommer da lige til at tænke på, at du lige har været til Fissers fødselsdag. Der var sol i god sang. Det tror jeg nok, vi kan rette til. Men nu skal jeg lige se, om jeg kan se i dag. Her er han. Ja, det er forresten dag, det er Melodi Jubilæ. Åh, ja, den tjener godt. Ja, ja. Vi med Oda fejrer Fissers fødselsdag. Ja, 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 der er godt nok en så møde, der kan genbruges, men Ilse, prøv lige at synge Karen og Anker fejrer guldbryllup. Karen og Anker fejrer guldbryllup. Nej, det kan jeg lige få til at passe. Jo, du skal da bare lige øve det lidt. Karen og Anker fejrer guldbryllup. Anker og Karen fejrer guldbryllup. Vi fejrer guldbryllup med Karen og Anker i dag. Nej, men det går jo ind. Jeg vil også nødt til først at snakke om, hvem de er. Jeg skal da lave en sang om dem. Nå nej, jamen Karen. Ja, hun er jo ikke sådan udpræget huslig. Nej, jeg vil strække mig så langt, som til at sige, at hun er doven. Ja, der løs jeg ikke noget til at holde for godt dover. Hua. Nej, hør lige her. Ja. Karen, hun er nærmest drevet for en magi. Så tvær. Ja, og så vil han slås. Ja. Nej, hør lige her. Ja. Anker brokker sig, og jeg så selv til grin. Ja! Ja,
skal tænke, hvis vi får nogle test. Ja, det går ikke. Nej, nej, vi er nødt til at gøre noget. Ja, vi er lige sådan her. Ja, ja. Og hvis vi så flytter om på det her. Ja, det kan vi gøre. Så kan vi gøre sådan. Ja, og hvis du så lige skriver. Hvis du så lige skriver sådan her. Nå, sådan ja. Ja, ja. Sådan. Ja. Jo, jeg tror, det holder. Det tror jeg også. Jeg skal vinde mig. Jo, det gør vi. Ja, du er klar. Ja, ja. Anker her bliver en rigtig vennelbo. Mod sin egen mening er han altid tro. Festens midtpunkt sit tand bliver han sin ret til kendegiver. Jo, vi tror, I har det rigtig godt, de to. Juppe, ja, ja, juppe, juppe, ja, og så videre. Ja. Jamen, så mangler vi sådan sit barn, som skjuler. Ja, hvad kan vi få et par? Aha! Ja, du ved nok. Aha, det der gammel racer til at stå i garagen. Kan vi ikke bruge det? Vise? Ja. Men nu kan han lige se sammenhængen. Jo, jo, for er noget, man kan kalde karen, så er det den onde lyn med et stort lokum. Ja, og Anker, han er ind til ånden og lukker op og skiger. Ja. Til højre er Lundegård Allé. Fortsæt 200 meter lige frem. Drej til venstre ved første carport. Fortsæt 8 meter frem og stop. Jeg sagde 8 meter, og jeg sagde stop. Planlægger ny rute. Planlægger ny rute. Forlad vognen og gå 5 meter til venstre. Fortsæt gennem bagdør og 3 meter frem. Fortsæt ad trappe, 15 trin op. Drej til højre ved kommode. Fortsæt til dør. Fortsæt gennem dør. Pas på sovende hund. Jeg sagde, pas på. Planlægger ny rute. Planlægger ny rute. Fortsæt til sengekant. Hold stavlygte klar. Advarsel, advarsel. Du er på vej ind i mindre vådområde. Fortsæt ind gennem tunnel. Fortsæt ind gennem tunnel. Siden vi fik GPS. Det er noget fandme med ikke, Leila! Sæt til trods. Jeg vidste, der var den gær, der kom til der med hulen, bror. Ja, det kan du sætte! Oh, aldrig mere! Any whipped cream?
Jamen, ved I, hvad vi gjorde, da et forsøg? Ja, jeg skulle da så ved I, hvor han kan sige, hvor skøn vi er. Ved I hvad? Så har jeg heller ikke fortjent os. Ej, hold da kæft for en dag. Det er det hele, det begyndte ikke på kajen her til morgen. Ja, ja, vi var kommet mødt til. Ja, så vidste du foran både de gamle kørestuel og ungeren for børnene, har vi. Mænd og Lis og Betty er veninder. Tre laber minder med fælles minder. Og vi har en puppy, we got me. Vi elsker brede, det er dig i dag. Hvis du i søndag støv med stram Paris og røv, den lækker prinsen gik i lag. Vi drømmer om, at vi kan konkurrere med Rio som en mag. En rigtig jæssens pige er sgu mere naturligt smuk, og den jeg godt lavet. Med silkeblæser og tyroler patter, der ligner vi sgu mindst en million. Så mere Lis og Betty tror han vandrer, han har valgt en fejl matron. Hold da op, hvor var der mødt munden op øve på den grønne plads. Ja, sin større, hvad var der jo? Jamen, halvløs, du er jo ikke sammen med nogle hofdamer. Ja, når er jeg skravlet bag ved noget plastikindhegning. Ja, og så tog Arne Falk med i plads op i karetten. Ja, sammen med de kongelige. Ja, det var lidt træls at sit kong Knud. Han stod der helt for knødt. Ja, der var godt nok en mulig tilbage, og det er gamle glasure. Nej, det synes jeg selv. Men og Lis og Betty rock og vinke, og tænkte flinke at træde vinke. Vi er lidt til med og er blevet rauset af bøg som er 16 år. Så dyr har I karret, og vi rent med os vidt, blev hyldes på vej i og lort. Så skulle vi i akvariet, der fik frede på min på. Vi skulle stå og Betty sagde, at hun kunne nævne et mere våd område, hvor han gerne måtte komme og dø. Så storken vi er skabt på høvs i nætter. Ja, tilfældig skulle mig op for jorden. Vi drømte og fredte om hele nætter, mens vi fulgte ham byen rundt. Nå, og det mest mærkelige, det var jo, at hele parkeringspladsen herude foran hotellet, der var bare olie, der var ikke et bil derude. Nej, og ugen til, der stod der i mag i den fineste senilje. Jamen, vi skulle da have bitjak. Ja, så for satan, tænker, nu er der sgu nogen, der er død. Jamen, så var sgu Per Kroos selv. Har vi sgu aldrig nogensinde sit ham før? Nej, men det var for det skyld, at han skulle give frokost. Jeg tænkte, matroser ned fra Dannebro. Ja, hold da kæft. Er vi sværge på, at han har fået farvet hår i dag? Ja, det er også, ja. Det er så hele der Susanne Sander, og hun stod deroppe ved fyr og gjorde sig til. Deres højhed, så hun hele tiden. Men han så sgu ikke særlig høre ud i forhold til det fyr. Nej, så nu snæs der bare på ham. Men det er dog sæk. Nej, og knæstår mig næsten lige så høre som fyr, tror jeg. Jamen, hun har godt nok ikke mødt lys i øverste etage. Men for Lis og Betty galopperer hen over læger, vi vil se mere. Og men vi fik en nær kontakt til fredag, i kampens hede gik vi krastat. Hen på Sækgrøn Plads, der spilte de ned og jazz. Og sammen gik vi i spagat. Vi drømte, vi kæske kunne konkurrere med Rio. Nær af fredag sover krop. Men vi må konstatere, vi kan godt gå hjem og gå. Ja, vi kan lige så godt lige op. Nu står vi så her i de vante stuer. Og her er ingen fredag, bare ro. For vores
Ja, det er lidt skidt. Nej. Det vil sige dig, Liv. Sol, dag, skænder, mor og lige skriger. Her står vi på havnen, Jesus. Ja, mand, her er vi jo. Nej! Hvad har vi jo sin fisk her? Så godt, Rut. Det vil jeg godt nok heller. Nej, se. Der er en årsfærd for kaj. Ja! Wink! Ja, ja. Wink! Ja, ja. Hvad? Rut! Er det her til en sjov måde, de nordmænd, de winker på? Ja, men det er også... Det der lige kom her og var lige sådan, så flink de var med os. Ja, ja! Men er det helt ærligt, er det sådan noget helt nyt, at vi skal ind omkring Norgesfærgen for at komme ind til Hirsals? Jo! Det bliver så heller, vi bliver! Nej, det gør det heller ikke nemmere, gør det? Det gør Arne i hvert fald ind, nej. Men da, at du snart bare har fuldt vej og trafikken, og der var der nogen, der indikerer, at der var nogen galt, før vi var på vej ombord på Norgesfærgen. Amorlok sagde hun, du var resolut. Amorlok går en smule i panik, hvis det var med. Ja, ja. Ja. Og bilen, du sprang. Vi kan lære en hule mennesker til at vende om. Så vi kunne vende om og komme tilbage til Hirsals. Ja. Og så flink de der var. Ja, det var vi. Ja. Se, nu vækker vi ja. Du er Se, nu
Eller en masse guld. Ja, I tørst, det kunne også nok gøre det. Ja. Jeg kjenner meg